Action. Det er synd for familien. Det ved jeg godt. Det er selvfølgelig rigtig synd for familien. Og hans kæreste. Og venner. Og alle de andre. Og dem, der så det, hvis der var nogen, der så det. Det ved jeg godt. Jeg tænker tit på dem alle sammen. Det var ikke meningen, at nogen skulle dø. Det var aldrig meningen, at nogen skulle dø. Eller? Men det var der så alligevel nogen, der gjorde. Hvis nu ingen behøvede at forelse sig, og alle kunne dø til sidst, så ville jeg meget bedre kunne trække vejret, men nu er det altså kun ham og Anders. Min Anders. Men det er synd, og det er rigtigt, at de sørger, at de skyder skylden på nogen, og det er også rigtigt, at de skyder skylden på ham. Men hvad så med mig? Mig og Anders. Som nu bare er mig. Men han sagde selv, at det ikke var ham kun. Og det var det jo heller ikke. Det kan det ikke have været. Det var lige så meget de tre andre. Alligevel er det kun ham, kun mig. Og hvorfor egentlig? Hvorfor skal jeg være alene? Hvem er det, der har taget min sjæl? Hvem har taget den? Hvem har den? Det er ham. Det lille indskrænkede, åndsfattige hjerte og empatiløse forsøg på en landsleder uden indsigt i sit eget lands sociale tilstand, så snart man kommer uden for 2900 fucking happiness. Det hammer alle hans små slæske lakajer. Det er ikke bare dem. Det hele følget, vælgerne, stemmerne, folket, det danske folk, der tror, de kan bestemme over alt muligt, som overhovedet ikke er deres sag. Det er det ikke. Det er ikke dem, der skal bestemme. Er det da ikke? Hvem er de der folket der? Min mor, min farfar, Anders bror, grønthandleren, ham der fikset kaffemaskinen, alle mulige svigerforældre, bedsteforældre, mænd og hustruer og chefer, der tror, de kan gøre sig til herre over mit liv. Hvorfor skal servicemedarbejderne i Næsø have medbestemmelsesret om, hvorvidt min mand skal leve eller dø? Er der ingen, der tænker på, at det ikke er deres mennesker, men faktisk alle mulige andres mennesker, som de slet ikke kender, der skal tage konsekvenserne af deres små, vigtige holdninger? Et øjeblik. Han er jo ikke død. Han er sådan rigtig død i kiste. Han er jo dødsdømt, men ikke død. Rigtig ægte amerikansk dødsdømt. Og hvordan var det lige, jeg skulle affinde mig med det og komme op med en hel masse accept og afklaring og storsind? For han skal dø, altså snart, som her om et øjeblik. Og så er det bare mig. Og en hel masse sorg på alles vegne, som jeg ikke ved, hvad jeg skal stille op med.